Det er sket, fordi du har ladet folk se den uretfærdighed, der sker i Gaza, hørt den uretfærdighed, der sker i Gaza, og føle den uretfærdighed, der sker i Gaza. Din aktivisme gør en forskel. Spænd sikkerhedsscenen. Vi skal tilbage til tiden. Vi skal tilbage til den 30. september år 2000. Det er en lørdag. Og lille 8-årige mig dengang var lige kommet hjem i vores lejlighed. Og i det øjeblik, jeg træder ind i lejligheden, der kan jeg mærke, der er noget galt. Der er noget ved stemningen, der føles forkert. Jeg kan ikke sætte ord på det. Men det føles bare anderledes, og det føles forkert. Jeg går ind i lejligheden, går ind til stuen, og der kan jeg se begge mine forældre sidde sammen og se nyheder. Og jeg kan se på dem, at de er kede af det. De er skuffede, de er sårede. De er så rørt over det, de ser, at de ikke bemærker, at deres lille 8-årige knægt, mig, stiller sig ved siden af dem og ser det, de ser. Og det vi tre kigger på, er en ung dreng ved navn Mohammed al-Durra. Næsten på min alder dengang. Mange tusind kilometer væk i Gaza, i Palæstina. Den lørdag burde have været en helt almindelig dag for drengen. Men det blev det desværre ikke. Drengen var på vej hjem sammen med sin far, og pludselig begynder de israelske styrker at skyde løs på demonstranter. Mohammed og sin far gemmer sig bag noget, der ligner en tønde. Faren prøver at beskytte sin søn Mohammed, og han råber, stop, jeg har et barn med, stop, jeg har et barn med, men de bliver ved med at skyde. Kort efter råber Mohammed, far, jeg er ramt. Faren ved ikke, hvad han skal gøre. Han prøver at trøste sin søn og sige, rolig min dreng, det skal nok gå, ambulancen er på vej. Men få sekunder efter bliver det begge ramt af skud. Mohammed er dræbt, og faren er invalid. De billeder af Mohammed og hans far gik verden rundt dengang. Flere millioner af mennesker så, hvordan Mohammed blev dræbt. Og jeg kan huske, at jeg tænkte, hvordan kan det ske? Hvordan kan nogen nogensinde finde på at dræbe et barn på den måde? Og hvordan kan verdenssamfundet se passivt til? Jeg kan huske, at jeg var ked af det, jeg var sur, jeg var frustreret. Men jeg kunne ikke i min vildeste fantasi forestille mig, at jeg næsten 24 år efter, i samme sted, Gaza, skulle se mennesker blive myrdet på samme måde og voldsommere. Skulle se små børn lede i murbrokkerne efter deres dræbte forældre. At jeg skulle se en far samle resterne af sine døde børn, sætte dem i en plastikpose og tage ud for at begrave dem. Eller at min mor, der krammer sit døde barn i det mest hjerteskærende farvel, trykker det helt ind til sig. Og når folk beder hende om at give slip, fordi de skal begrave barnet, så siger hun, jeg kan ikke. Mit barn kan ikke sove alene. Vi er vant til at putte sammen. Og jeg kan blive ved og ved og ved. For hver dag scroller vi os til den ene forfærdelige video efter den anden. Det ene hjerteskærende billede efter det andet. Og man kan blive ked af det, sur og frustreret. Men nok allermest magtesløs. Følelsen af at være magtesløs. Særligt når verdenssamfundet kigger passivt til, og når regenter verden over med vores egen statsminister Mette Frederiksen i spidsen støtter op om Netanyahus folkedrab. Når vi 80.000 mennesker skriver under på et borgerforslag, sender det til Folketinget, og vores folkevalgte kigger på det og tænker, det gider vi ikke tage seriøst. Hvad nytter det så? Hvad nytter vores aktivisme? Hvad nytter vores demonstrationer, boykot og sociale medieindsats med shadowban? Når ikke engang vores opslag på sociale medier kan nå ud til folk, hvad nytter det så? Men det er netop her, du skal vide, at det virker og det nytter. For prøv at tænke over en ting. Hvorfor er der shadowban? Hvorfor går man efter dit opslag, hendes reel og hans TikTok-video, hvis det ikke havde nogen effekt? Hvorfor? Hvorfor skal Netanyahu og hans regime, et regime med atomvåben, et regime med et af de stærkeste militærmagter nogensinde, et regime med en PR-maskine, der er flere milliarder dollars værd, hvorfor skal de gå efter vores sociale medier, vores opslag, hvis ikke det havde nogen effekt, hvis ikke det ramte dem hårdt, hvis ikke det gør, at flere og flere mennesker begynder at se, hvilken uretfærdighed der sker, hvis flere og flere mennesker ikke begynder at se den sandhed, der foregår. Og kære ven, jeg ved, det kan være hårdt. Jeg ved, det kan være forfærdeligt hårdt. Særligt nu, hvor vi er over de 100 dage. Særligt nu, hvor dødstallet er over 23.000. Og særligt, når man prøver at kriminalisere vores aktivisme, når vores demonstrationer og vores handlinger bliver kriminaliseret, vi bliver kaldt og klandret for de værste ting, og der bliver stillet spørgsmålstegn ved vores intentioner, så kan det være rigtig, rigtig hårdt. Men du skal vide, at det er historiens gang. Du skal vide, at sådan har det været gennem tiden. Du skal vide, at gennem tiden har der været forskellige ismer, der har stået for racisme, drab, forfølgelse af folk. Ismer,
som apartheid, nazisme, fascisme og racisme, som har undertrykt folk, forfulgt dem. Og de her ismer har haft stater og støtter, som ikke kun har bakket op, men som også har undertrykt folk som mig og dig, der har råbt op og sagt nej til uretfærdighed. Nelson Mandela blev sat i fængsel og kaldt terrorist af danske politikere i 90'erne. Og flere steder i verden var han på terrorlisten. Prøv at tænke over en ting. Tror du, at der i dag er nogen, der kalder ham terrorist? Det er historiens gang. Og du, kære ven, har stillet dig på den rigtige side af historien. Din aktivisme har en påvirkning. Det er kommet et vakuum, at regenter verden over begynder at bløde op i deres tone og retorik. Det er kommet et vakuum, at Mette Frederiksen fra at skælde en journalist ud og kalde en historieløs, blot for at spørge, om vores statsminister vil stille blomster for de dræbte børn i Gaza, til nu at tale i andre toner. Det er kommet et vakuum, det er Sydafrika i gang med at gøre i øjeblikket. Det er kommet et vakuum, at flere og flere mennesker begynder at demonstrere på gaderne. Flere byer i flere lande, at flere mennesker begynder at indse, hvad der er, der foregår. At flere mennesker begynder at råbe op, om det er på gaden eller på sociale medier. Det er kommet på grund af din aktivisme. Det er kommet, fordi du er gået på gaden, råbt op. Det er kommet, fordi du har skrevet et læserbrev. Det er kommet, fordi du har delt opslag på Facebook, Insta, TikTok og forskellige sociale medier. Det er sket, fordi du har ladet folk se den uretfærdighed, der sker i Gaza, hørt den uretfærdighed, der sker i Gaza, og føle den uretfærdighed, der sker i Gaza. Din aktivisme gør en forskel. Og en skønne dag vil vi stå på den anden side, lykkelig og glad og lettet. Fordi den her uretfærdighed er stoppet. Fordi Netanyahu og det, han står for, er stoppet. Det vil ske på grund af din og flere millioner menneskers aktivisme. Undervurder den ikke. Bliv ved og ved. Tusind tak for din indsats. Det virker, og der har en kæmpe effekt. Free Palestine.